Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag skal mig og min mor. Skal mig og min mor teste os det her. I kan lige få et peek. Jeg tænker, mig og min mor, skal vi starte med tastes dem her. Hvad er det? Det er Cheetos. Det er hot. Det er Cheetos popcorn hot. Flaming hot flavor. Vi købte den sidste uge, ikke? Ja, vi købte dem her sidste uge, til vi kunne lave tastes video. Men jeg tænker, vi åbner den nu. Please, actually, det er alt for stærkt. Oh, okay, wow. Okay, I kan lige se den. Vi har prøvet en anden. Ingen, men den er ikke popcorn, men den her, det er popcorn. Det ser meget farlig farve. Ja. Åh, oh, pas på. Der. Okay, hvem vil vi teste så meget? Jeg tager en. Prøv at se den. Lad os se. Den er mega rød. Okay, er I klar? 3, 2, 1, cheers! Jeg har stadig lidt af den. Okay, så tager jeg en ny. Den har en hjerne. Er I klar? 3, 2, 1, cheers! Kan du smage den stærk? Jeg kan smage det højere. Jeg kan godt lide at spise stærk. Jeg kan godt lide dem her. Ellers havde jeg bare stærkt. Men jeg synes, at... en anden en, det smager bedre. Ja, normale Cheetos. Hvad? Ja. Synes jeg også. Men det smager fedt. Det smager det samme, men det er bare... Hvordan det er inde i munden, det kan jeg ikke bare lide. Der er sådan nogle små korn i. De er små korn. Virkelig små. Det smager bedre, når de laver samme shit. Aha. Synes hvad? Ja. Lige væk med den her personen, som vi har her ved siden. Hvad skal du give? Jeg rater dem. 8 ud af 10. Det synes jeg er mest. Hvad er det næste? Jeg tænker, det næste er, at vi lige testes til dem her. Jeg bliver ved at smide. Jeg tænker, vi starter med at testes dem her. Okay. Den er Oreo. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion. All that good emotion. Den her. Det ligner nogle... skovbær smager. Skovbær og jordbær smager det. Det står jeg lige her. Ah. Og det her. Den her smag. Er med... Hvad synes du? Hvad er der, hvad siger det? Det er... Pis. Hvad kalder man pis? Blom? Blom. Er det blom? Fersken. Det er en fersken. Peach. Fersken. Og den her, den er Gonti, matcha Gonti. Spændende. Og så fik, sidste. Så fik jeg fat i den her med vindruer og fersken. Og jeg tænker, at vi starter med matcha. Hvad med dig, mor? Matcha? Ja, det kan vi godt. Så åbner du. Sådan der. Okay. Hvad rådlig, der er mere. Det kommer. Der er to. Samme små par. Ja, små par. Okay. Åbne. Jeg skal lige dufte af det matcha eller green tea. Det er green tea først. Ja. Nej, det er matcha. Det er matcha. Matcha er te. Okay. Ja. Det der, det er matcha. Grøn te. Skal vi smage?
Skal vi smage? Okay. Ingefær. Ja. Cheers. Dufter godt i hvert fald. Ja. Cheers. Jeg tror, jeg skal prøve at smage sådan. Oven. Det smager meget matcha. Men... Og den er lidt kold. Kan du mærke det? Bare skal du smage, ikke? Min far smager lige den her, så jeg går lige over og giver ham den. Det er meget sjovt at smage. Ja, det er ja. Jeg kan ikke det smager bedre. Som sådan en lidt bitter te uden sukker i. Jeg giver kun 5 ord til. 9 ord til? Nej, 9 ord til. 5? Kan du lide det? Du kan godt lide den. Nå. Okay. Det er godt, vi er lidt forskellige. Og så skal vi tage den næste. Hvad er det? Den er... Det er fersk. Ja, skal jeg åbne den her? Jeg står lige over ved den morgen. Skippa. Det dufter meget. Hvor er duften? Cheers, mor! Cheers. Den her gang så spiser jeg. Jeg spiser helt. Ah, Mina. Hun er lige for andet skrald, så jeg henter hende lige med. Okay. Det smager som pude. Nej. Noget af det gør. Har du prøvet at spise nogle pude før? Eller? Ja. Jeg synes, det smager okay. Åh, det smager som pude. Jeg synes, det smager okay. Nej, nej, nej. Det her, det er shampoo. Det er, bare, det er ren shampoo. Men det er bare dufte. Vi giver lige til min far, så kan jeg en taste test. Farmand! Vi har en fersken. Oh my god. Du skal lige smage. Jeg synes det smager okay. Det er bare det dufter meget. Jamen, det smager godt. Jeg synes det smager shampoo. How do I think it tastes like shampoo? Det smager som iced tea. Ja, det er rigtigt. Skal vi prøve at åbne den her? Okay, så er det to. To forskellige smag. Fersken og vindrå. Så vi... Hammer! Åh! Oh. Så sker det ikke noget. Så pænt. Okay, det er bare hvid inde i noget af den. Er det en? Og så er det... Tror, ja, det er to farver. Okay. Åh, oh, det dufter godt. Vinduer. I love it. Prøv at se. Skal vi lige åbne? Inden i, hvis I kan se den. Oh. Okay, vi åbner. Min mor har lige åbnet den, så jeg prøver lige at åbne den. Yay! Skal vi smage nu? Okay, cheers! Cheers. Jeg smager den der vinduerside først. Det gør jeg også. Smager lige det den. Det smager godt. Jeg synes, det vinduer, den er. Det kommer lille smule sure smager. Og det smager godt. Okay, nu testtester jeg alle sammen. Den er meget. Det smager meget frisk. Det smager godt. Jeg giver 8. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Så den sidste Oreo. Den var
blåbær og hindbær. Du. Efter bare når de får sukker, så de kan ikke stå stille. Jo. Som Juanita for eksempel. De kan godt stå stille. Okay. Så den her smager hindbær og... Lad mig lige tage. Hindbær og blåbær. Ej, men det er meget flot farve. Meget flot farve. Okay, ja. Nu åbner jeg den lige. En side med lyserød og en side... Ej! Lige. Okay, ja. Jeg brækkede den over! Jeg tror, det kan man også se. Hvor min. Ja. Skal det dufter godt. Jeg tester sig nu. Ikke klar? Jeg tager den med hindbær. Jeg tager den med jordbær først. Det er ikke jordbær, det er hindbær og blåbær. Er det? Ja. Hindbær og blåbær. Jeg tager den der blåbær. Nej. Blåbær, den er okay. Ikke jordbær. Hindbær. Lad os smage blåbær. Det er hindbær. Hindbæren, den er ikke så okay. Men. All the way. Jeg synes, vinduer og fat, hvad hedder den? Og færsten. Det er bedst. Der. Ja, det er bedst. Den her giver jeg kun sjov. Men det dufter. Dufter hindbær og blåbær. Ja, det ved jeg sige. Nå. Så har vi... Taste testet. Alle Oreos'en. Ja. Men jeg tænker lige, at vi lige får det skillet ned. Men de her to Warheads sodavander. Den ene er... må jeg se? Lemon soda. Ja. Og så er det green apple soda. Kan du huske, vi har prøvet at smage den? Ja, den røde og den blå har vi prøvet at smage. Ja, i Østrig. I Østrig, men nu er det Danmark! Men den her, vi fik den for, det er ikke vi, det er dig. Ja, du har købt dem her. Du har været i Amsterdam med din tante og onkle. Ja. Og hvis I så er den der video, en af mine shorts videoer inde på YouTube, så er det, at jeg var inde i Europas største slikbutik. Ja. Og så havde de nemlig dem her, så købte jeg dem lige. Så ja, i hvert fald tager nummer. Så skal vi pause med, jeg kan godt lide citron. Lemon soda. Jeg kan lide green apple. Okay, er I klar? Så er I sådan. Wow! Det er grønt. Jeg var lige fuldt det. Og den her, selvfølgelig det guld. Kan ikke se det. Det er grønt, det er grønt. Kan I se det? Det dufter bare citron. Kan I se det? Jeg tror, man kan ikke se så meget, når det er grønt. Det er fint nok. Se, når det er grønt. Så skal vi smage. Skål. Skål. Okay, så må jeg altså gerne lide. Så må jeg gerne lide. Der er en, hvor den her, den er ret sur. Oh my god. Hjælp, hjælp. Det er. Det er meget sur. Jeg vælger den her 10 ud af 10. Nej, 11. Den er meget sur, ingen. Er det der kirsebær og hvad er det? Brombær eller hvad? Nej, blåbær. Nej, brombær. Ja, brombær. Nu smager jeg den her. Og min mor smager den, som jeg lige smagte 3-2-1. Jeg kan ikke mærke et eller andet med det her. Jeg kan ikke mærke. Kan vi bytte? Jeg elsker den her. Jeg er sådan, den æbe, den meget, meget sur. Ja, det er den af. Jeg savler i hele munden. Så er det sur smag. Ej. Det er sur. Men det smager godt. Spis jeg de her popcorn, så burde det hjælpe mig. Jeg synes, den er smager som den der spray på nettet.
Det er den her, som du plejer at få den fra supermarkedet, eller normalt. Den der æbletur. Det synes jeg også. Nå. Skal vi se. Jeg håber, I kan godt lide den her video. Ja, vi håber, I kan lide den her video. Og husk at... Husk at abonnere! Du kunne lide det. Husk at abonnere og... Følg mig ind på TikTok. Og gør alt det. Bare følg mig ind på TikTok. YouTube. Jeg har en Instagram-profil, som der ikke sker så meget ved, men lige om lidt kommer der meget. Ja. Yeah. Så håber I kan godt lide videoen. Ja, det håber jeg også. Vi skal nok prøve at finde nogle anderledes slik, eller ikke anderledes slik. Hvad kalder man det? Solvand. Nej, det er bare... Nogle slik, som anderledes slik, som de har ikke så meget her i Danmark. Ja. Yeah. Nogle special slik fra andre lande. Jeg triller væk.